I aften er det nytårsaften. I aften går vi fra året i år ind i året i morgen. Men hvad er et år egentlig? Et år er 365,24219 dage, med forbehold for skudsekunder, vil nogle påstå. Andre vil bekende sig til naturen og beskrive et år som det tidsrum, det tager jorden at dreje rundt om solen. Ligegyldigt, hvordan man opdeler den tid. Nogle vil beskrive et år som 567 kopper kaffe, som lidt over 150 liter mælk, som 45.990 liter vand, som 2.555 timers søvn, knap 1100 timers tv, eller 365 solop- og nedgange. Selv mener jeg, at et år er den tid, det tager at vende sig til at skrive et nyt årstal på sine datoer. Uanset hvad, er et år det vi gør det til. Et år er de oplevelser og muligheder, vi følger. De stunder og stemninger, vi skaber. De konflikter og problemer, vi gennemgår. De facader, vi bygger op, og de grænser, vi bryder ned. Et år er et skridt på vores vej gennem vores liv. Og i aften er året i år gået. Men når et år er gået, hvor er det da gået hen? Det er hverken gået tabt eller gået ud. Heller ej er det gået ind eller op. For nogle er det måske gået godt, og for andre gået dårligt. For nogle er året måske gået hurtigt, og for andre er det måske gået forkert. Måske har året aldrig gået, men har været. Og har det været, så er det stadig. Er stadig i vores erindringer, blandt vores minder, og stemplet på vores arkiver af oplevelser og tanker. Måske har året været, at derefter gået, for til sidst at sætte sig. Sætte sig i hukommelsen og på alderen. Hvem ved? Uanset hvordan året er eller gør, er det vigtigt, at vi husker det og kigger tilbage på det. Kigger tilbage på de hændelser, der er sket, på de glæder, vi har haft, på op- og nedture og på dumheder og særheder. Ligeså er det vigtigt, at vi husker, hvordan vi følte, at vi husker de erfaringer, vi gjorde os, husker, hvordan noget sårede os, og hvordan noget andet bragte os lykke. Det forgangne år har for min familie og jeg budt på en tur til verdens stadig mest magtfulde nation. Amerikas Forenede Stater. Det var en fantastisk øjenåbner at opleve dette land. Dette land, som man på så mange punkter føler, at man kender, men som man dog alligevel aldrig har set med sine egne øjne. Vi så mangt og meget på vores tur. Vi startede ud med en lille uge i New York, hvor husene overalt går op i skyerne. Hvor de små fredelige parker, der rundhåndet er delt ud over Manhattan, i middagstimerne fyldes med folk med mad fra delierne. Hvor man altid kan få alt. Hvor kultur og forretningsmøder mixes som menneskerne i en metrotunnel. Hvor spændet mellem rig og fattig ikke kan beskrives med ord, og hvor Liberty-støtten vogter over folkets frihed. Vi måtte hurtigt erkende, at alt er større i USA. Alt fra burger og popcornbærestørrelser over til de vidder, vi kørte gennem på vores togtur fra østkysten til vestkysten. Alt. Selvfølgelig også bilerne, indkøbscentrene, husene, vejene, vejskiltene. Afstanden mellem afkørsler, rundkørsler og frakørsler. Afstanden mellem benzintankene. Ja, selv grøntsagerne og træerne er større. Efter den umådeligt flotte togtur gennem landet, hvor vi blandt andet i over en time ikke kørte igennem andet end flad saltsø,
tilbragte vi 2 uger ved vestkysten. Her var vi blandt andet i San Francisco, Los Angeles, Hollywood, Universal Studios. Vi så The Golden Gate Bridge, kæmpe fyrretræer, og vi spiste på et utal af dinere med røde sofaer og ketchup på bordene. Desuden var år 2011 året, hvor Viggo begyndte at lære engelsk. Året, hvor Sofus endelig officielt blev teenager. Året, hvor min gode ven Oscar Konstantyner og jeg udarbejdede vores første app. Hvor vores gymnasium blev det første gymnasium, der havde en app. Hvor min klasse nu er halvvejs gennem gymnasiet. Og hvor vi, familien her i Helsingør, heldigvis stadig ikke har fået en hund. For fjernsynsmagerne er det blevet en industri at hjælpe os med at se tilbage på året. I særdeles gennemførte programmer om året, der gik, minder de os på en let og elegant måde om alt det, der uden at påvirke vores liv har haft en indflydelse derpå. Med en grim smag af kollektivitet fortæller de os, hvad der var vigtigt i det forgangne år. Hvad vi skal synes var vigtigt. For synes vi det, så gør alle det. Og hvad alle gør eller ikke gør, det er det korrekte. Men det er vigtigt, at vi tør gøre, som vi finder det rigtigt, og ikke lader os styre af samfundets opfattelse af det korrekte. Det er vigtigt, at vi tør følge vores intuition, og vi tør følge vores hjertets glæde. Det er vigtigt, at vi ikke lader chancer og muligheder forspildt på grund af vores omverdenskritik. Det er vigtigt, at vi tør tage springet og hoppe ud af kredsen af mennesker, der aldrig gør noget forkert. Ofte holdes vi mennesker tilbage af tanken om, at det vi gør, kan gå galt. Selvom risikoen for det triste er langt mindre end chancen for det lykkelige, holdes vi tilbage af denne risiko. Hvis vi i vores nuværende situation finder os selv godt tilpas, vil vi oftest blive stående, hvis en positionsændring vil betyde en risiko for noget trist. På trods af, at den selv samme positionsændring vil kunne resultere i det lykkeligste i vores liv. År 2012 er blevet spået til at byde på verdens undergang. Om man vil tro på dette eller ej, vil jeg ikke blande mig i. Men lad os benytte chancen og bruge verdens undergang som en undskyldning. Som en undskyldning for at vi så tage springen ud i livet. Lad os sammen med en stærk tro på, at forandring fryder gå ind i det nye år. Omstillingsparate og impulsive, klar til verdens strabasser og rustet med vores egen rygsæk af erfaringer fra vores liv. Kan det nås på et år, er det aldrig for sent. Jeg vil godt sende mine nytårshilsner til familie og venner, vidt spredt ud over hele landet, men dog forbundet af kærlighed. Og til alle de, der i aften samles for at glædes ved hinandens nærvær og venskab. Må I alle have en hyggelig aften og komme godt ind i det nye år. Godt nytår.